faktisk så smart, at den kan klare det meste af arbejdet selv. Niels Mortensen sætter sig ind i sin splinter nye Fendt-traktor. Han kører en tur for at lære traktoren, hvor den skal køre på hans grund. Det er nemlig planen, at traktoren selv skal arbejde mellem de utallige rækker af frugttræer. Traktoren er sådan set en ganske normal traktor, men det, der gør den speciel, det er jo det der GPS-system, der er sat på. Og grunden til, at vi har investeret i det er jo for at prøve at kunne spare nogle af de timer, de lidt monotone timer, hvor vi bare sidder bag ved rattet, der kører op og ned ad rækkerne. Når Niels Mortensen først en gang har kodet en køretur ind i traktorens GPS-system, kan traktoren selv køre turen på nøjagtig samme måde og klare det kedelige og monotone arbejde. Jeg slår græs imellem rækkerne, hvor det sådan tager omkring et par dage og slå græs i plantagen, hvor det så jeg kan gå omkring og gøre andre opgaver, tilse træerne. Niels Mortensen er den første i Danmark, der har anskaffet sig en førerløs traktor. Den gør simpelthen lige, hvad den er fortalt. Når den har lært landskabet at kende, kan den lave mere for ham end bare holde græsset nede. Man kan både lære den, hvor den skal køre hen, eller man kan lægge det ind via GPS-koordinater. Og i Niels' tilfælde, hvor plantagen er plantet for mange år siden, før man begyndte at bruge GPS, jamen så kan han vise den en gang, hvor den skal køre hen, og så sprøjter Niels vel formentlig omkring 20 gange i løbet af en sæson. Så de 20 andre gange, der kan den sprøjte for ham. Og den kan køre midt nat, hvis det er mest optimalt. Man kan spare kemikalier og sager ved at køre. Og Niels Mortensen er ikke i tvivl om, at han har gjort en god investering i fremtiden. Ja, men det tror jeg, at det bliver en del af fremtidens landbrug at have sådan nogle selvkørende maskiner. Det er helt sikkert drømmen jo, at det er en investering, der kan tjene sig hjem. Og Niels Mortensen kan spare 20 arbejdsdage om året alene ved at lade traktoren slå græsset i